handler julen om fællesskab, og det er i høj grad det, vi har her i bydelen. Tidligere på året, der åbnede Vandtårnet her som et moderne kulturhus. Jeg håber, at julelysene på Vandtårnet kan blive en ny juletradition, som kan forene bydelen. Skal vi fortænde det lys på det vandtårn? Ja! 10, 9, 8, 7,